Stationsmagasin. Det her, det er specielt. Jeg kan mærke, at det ligger oven på jorden, og ikke kravlet i jorden, som alle andre vi har set. Det er det, der er en lås, der er på døren. Så er døren åben. Som min gamle far altid sagde, hvis ikke der er en dør, så lav en. Som jeg sagde før, det her magasin, lidt usædvanligt, ligger morgen på jorden. Skyldes, at man kunne ikke grave det ned, fordi der grundvandet står alt for højt her. Og derfor er det særligt beskyttet med armeret stålplader ovenover taget. I stedet for, som man normalt gjorde med store kampesten. Men hvis man gjorde det på den måde, så ville der rave for højt op, og så ville fjenden for nemt kunne se det. Men her så ligner det jo, ja, som de jo plejer at se ud. Der er noget spændende her. Det kan mærke til belysningen, der er glas i. Ej, hvor fornemt. Det må jeg nok sige. Det primære informationsrum. Er det rodet lidt? Men ellers ligner det jo alle andre motionsdepoter. Hun sagde sådan bare, at der ligger noget højere. Og som vi med sammen også kan se, her har der ikke været nogen elevator til at hejse motionen op til overfladen. Og det er jo fordi, vi er jo simpelthen oppe på overfladen. Jeg prøver at tage den snede vej rundt igen. Se om der er noget, der er galt. Se. Sådan der. Motionslokalet. Smart. Så tilbage igen. Det er meget imponerende at gå hjem, det er originalt. Jo, det er massivt glas. Det er en mat i det. Her kan vi se, hvordan ilten har kunnet komme ind her. Som I kan se, der skulle jo ikke være flammer derinde nu. Der er jo ting over det hele. Igen.